Hej YouTube og velkommen til. Vi sidder inde på Prison inde på Freeville, og i dag skal vi bare farme en masse dejlig weed. Okay. Vi skal farme en masse weed, og så skal vi solge det. Vi skal også have brugt en masse poletter og alt sådan noget. Det gælder egentlig bare om at tjene en masse penge i den her episode. For vi skal have råd til bandeklubhus og alt sådan noget, når vi engang får adgang til det. Så nu skal vi have farmet en masse brød. Okay. Så lad os lige få sået alt det her. Sådan der. Okay. Og vi skal nok måske... Jo, vi tager også lige græskarne med. Bare for sjov. Vi kunne også måske pynte cellen lidt med nogle græskar og så videre. Sådan nogle, hvor vi både sætter lys i dem og sådan noget. Det kunne faktisk være lidt sjovt. Eller hvad? Lad os lige hapse det her. Men ved du, hvis I kan hjælpe, så må I meget gerne lige komme forbi min celle og måske lige tabe en lille smule brød ned i vores donator chest. Altså, det vil ikke skade noget, altså. Ja. Nå. Men jeg kan lige prøve at se. Nu skal I se om. Smækker lige hurtigt det her over i kisten. Okay. Skal jeg eat. Sådan der eat. Okay. Bandeinfo. Bandeinfo solnedgang. Sådan der. Okay. Som man kan se, så er vi 9. Og det vi mangler, det er, at vi skal købe hunger buff 3 gange mere. Og så skal vi have købt, så skal vi bestikke en vagt med 2,5 millioner. Det er godt nok meget. Og så skal vi, nu skal jeg lige være med at køre væk. Og så skal vi have dræbt 2 vagter. Og det der med vagter, det skal jeg lige snakke med Astrid og Math om. At vi lige skal have lige have det her, noget af alt det her vagtgear i brug igen. Og så må vi se, om vi kan få trappet en vagt. Det der, det er lidt irriterende at se på. Vi kan lige hurtigt prøve at tage det derud. Der er en af dem, der har været en bandit, der ikke har ryddet op i kisterne. Ellers så er det måske bare mig selv, der... Jeg tror faktisk måske bare, det er mig selv, der har været lidt... Hvor det er gået lidt for stærkt. Nej, det ved jeg ikke. Nå, lad os lige tage det her. Lige tage det på os. Nu håber jeg ikke, nogen har bokket os ind i cellen. Okay. Vi lægger lige op i øverste kiste, og så tager vi det. Men vi skal ikke have alt det her. Ind med armor. Og buerne. Resten, de kan egentlig bare ligge hernede. Skal vi se her. Sådan der. Niks, det her, det skulle vi ikke have med. Det ligger lige til iron armor her. Det kan vi også lige tage. Sådan der. Og lige nogle pile der. Okay. Så smækker vi lige svær ned. Okay, det er vagtsvær. Det er ikke vagtsvær. Okay, det her det er ikke vagtsvær. Men vi har 1 vagtsvær. 2 vagtsvær. Okay. Så skal vi se her. Så har vi noget vagtarmor her. Kan vi lave noget? Et helt sæt vagtarmor. Skal vi se. Vi skal lige det her væk. Vagtsko. Okay, gå efter prot V og IV her. Okay, er det vagt? Okay, vi kan lige vagtbukser her. Og der er nogle flere vagtbukser. Vi kan lige putte alle de buer hernede. Her har vi faktisk en flamebue. Det der er en, som har fisket den op i en sø, og så doneret den til os. Det er virkelig fedt. Der var en, der har været gavmild, må man sige. Sådan der. Skal vi se, er der mere vagt? Okay, vi har faktisk mange vagtbukser. Okay, og så har vi alt sådan noget her, som ikke er vagtarmor. Men som nok går. Så se her.
Okay. Vi skal faktisk have en enchanted. Jeg kan lige lave 3 hjelme. Hvor det man der. Så lad os lige få lavet 3 hjelme. Sådan der. Se, hvad skal vi mere? Vi laver lige en 4 hjelm. Sådan der. Fordi at virkelig vil sådan rundt. For den her guldhjelm, den går jo snart i stykker. Så jeg smider den lige her. Sådan der. Jeps, okay. Jeg har lige nogle flere buer. Så den der. Så putte det ind her. Og så er der orden. Så hvor er det vi har vores iron gear? Det er her. Vi skal godt nok snart herop og mine lidt igen. Så. Se, hvad har vi her? Pickaxen er fint, og går øksen sådan der. Jeg skal den ene. Se om der kommer noget. Der kommer en masse pickaxes. Juhu! Og flere pickaxes. Faktisk rigtig mange. Og endnu flere pickaxes. Jamen dog. Der er nogen, der har været lidt for gavmilde. Lige putte den. Lige smæk det ud der. Og sådan der. Væk. Jeg har lige en masse vagtbøffer på mig. Som jeg godt lige kan undvære. Sådan der. Vi kan lige lave orden her hurtigt. Okay, sådan der. Så er pilen der. Så har vi cigaretter her. Vi skal nok også lige hente nogle cigaretter. For det kan være, at man skal komme til at bruge dem senere, når vi skal rank op. Det kan være, at man skal bruge bandeklubhusen eller sådan noget. Hvem ved? Okay. Så lad os lige få smadret alt det her. Sådan der. Nå, men vi skal i hvert fald lige bruge nogle poletter, og så skal vi... mine det kan jeg gøre på et andet tidspunkt. Men vi skal se, vi skal bruge poletter. Hvad skal vi mere? Jo, vi kan lige lave alt det her hvede om til brød også. Og så jeg tænker, jo, så når jeg også i forbindelse med miner, så skal jeg også lige have enchanted de der, hjelme der. Sådan der. Så skal jeg enchanted hjelmene. Okay. Og hente nogle cigaretter. Jeps, så lad os lige løbe herned. Nej, det var her. Okay. Jeg skal lige tage alt det her hvede her. Og lige det seeds der. Hvis vi kan lige hurtigt tage det hele. Så kan vi lige smække brødet op her. Ja, det er sådan der. Og så har vi ellers det der. Super. Så seeds beholder vi lige. Så skal vi lave brød nu. Okay, vi kan egentlig lave et par stacks her. Sådan der. Så bliver den store udfordring jo at få solgt det her brød her. Okay. What? Det bugger lige lidt. Sådan der og sådan der. Okay. Så lad os lige se, hvor meget brød vi har nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Næsten cirka 7 stacks. Okay, det er da nice nok. Hvis jeg havde nogle seeds herovre. Jeg tager lige alle de her seeds der. Vi skal lige have dem der med. Seeds. Hvorfor bliver der ved med at komme pickaxes? Okay. Vi skal også lige have ryddet op her i hvert fald. Okay, seeds, det var her. Vi har mange seeds til at bestikke. Vi har mange seeds til at bestikke en vagt med. Der har vi noget. Så begynder jeg også at putte seeds i her. Der ligger mange steder, hvor der ligger sådan lidt crap. Lige sætte lederarmer, der skal på plads. Vi kan lige lægge det. Vi tager det. Nej, vi lægger lige hurtigt over her. Det gemmer vi det. Okay. Så lad os lige se, om vi kan komme over til poletterne. Eller
komme over hendes cigaretter, og så bagefter så tager vi vores kit i spawn. Kit OP og kit konge. Kan vi lige finde ud af at komme ud her? Sådan der. Please. Jeg håber ikke, der kommer nogen, der dræber mig nu. Det ville ikke være så sjovt. Der er ikke nogen, der opdager mig nu. Jo, det er der. Der er en. Løb! Han kommer med pickaxe. Løbende i hånden. Han ligner en, der vil slå lidt til os. Det er jo derinde, hvor Brian og Mr. Forsing har fået celle. Lad os lige få dræbt ham her. Lægger lige lidt. Ej, det er ikke nu, jeg vil ikke. Det er ikke nu, jeg vil ikke. Nu. Okay. Skal vi få de der på lidt. Kvinder. Okay. Er det ikke her? Hop. Hopla. Skal vi lige trykke der? Okay. Jeg skynder os. Jeg tror, han kommer igen. Nej, det er bare en vagt der. Vi tager lige sværdet i hånden, hvis nu han skulle komme. Okay. Så, nu skal vi bare herned og få den anden cigaret. Upti. Sådan der. Nice. Okay. Så skal vi bare ned i cellen nu med de her cigaretter, uden at dø. Please. Jo, det er den rigtige vej. Okay, skal vi ind her. Vi har totalt sikret cellen her med mange døre, så det tager lang tid for folk at bokse ind i cellen. Det er altid en ting. Okay. Skal vi se her, hvor er det vi gemmer? Det var her. Sådan der, så er vi 19. Så skal vi simpelthen lige en tur til spawn. Okay, og så tager vi vores kit, så får vi også en dejlig masse penge. Det er så pænt med det her orange armor og røde armor. Det er så fedt. Det er så en god update. Så kom vi til spawn. Nu skal vi bare lige tage vores kit OP og kit konge. Uden der er nogen, der ser det. Klik, klik. Nu fik vi det. Det var der ikke nogen, der så. Ej, please, er der ikke en vagt online? Yay. Skal vi lige hurtigt prøve at spørge ham her? Jetter. What? D-J-E-T-T-R. Vil du beskytte mig? Jeg skal lige stave mig over til danske spil. Er han lige gået offline? Eller hvad? Ej, han smutter sgu. Ja, tag noget kylling, min fine ven. No. Jeg tror bare, det er en, der vil slå det der. Der var lige en, jeg kunne høre en der også. Der lige høstet lidt. Okay, lad os lige lægge de her diamonds op. Nå, lad os se, hvor mange poletter vi kan bruge, inden vi dør. Vi starter selvfølgelig med diamond. Okay. Okay, jeg har lige fået nogle bodyguards. Det kan være, at vi lige skal give dem en guldpolet hver, inden vi smutter. Så. Prison, der er lige, jeg har lige lidt lag inde på prison lige for tiden. Okay. De beskytter mig stadigvæk, og de er søde. Okay, hvad bliver det? Vi har mest bare fået penge. Og angry-partikler, dem har vi jo. Okay. Så åbner vi lige nogle guldpoletter. $12.000, ja. Vi kan lige hurtigt give dem en polet hver. Kom nu. Kan jeg vide, hvad vi får? Vi får slime-partikler.
Så. Dem tror jeg faktisk ikke engang, jeg havde i forvejen. Slimepartiklerne. Nå. Lad os se her. Nu har vi næsten 1,1 million. Og vi skal have... altså vi skal næsten 11 millioner, ikke? Det er det, vi næsten har. Og vi skal have 12,5 millioner. Fordi så kan vi gå op og bestikke vagten deroppe. Så vi har klaret det. Jeps. Okay. Så lad os komme ind i cellen. Inden der er nogen, der kommer med. Nå. Men guys, jeg siger mange tak, fordi I så med. Og så ses vi i næste episode. Hej hej.